Ja, yeah, god tur. Kan du ikke komme roller? Nej. Ah, så må du lige masse den lidt ned. Jeg tror. Der er ikke noget vægt i jo. Hey, drenge! Jeg kan ikke komme under. Åh. Der røg det adventure. Nej, hvor det. Åh, oh, nej. Hold en efter dem. Der var den, hold. Nej, stop den. Okay. Prøv lige at smide ræben ned. Ræben ned. Nej, hvor er det godt. Hvad fanden, de der... Det var de der... grøntsager, der redde hans liv. Douchebag, mand. Du skulle bare prøve. Nej, jeg skulle have den vendt. Det er de her ræbet herovre. Nu trækker den op på landet her. Du har en svamp dernede. Jeg hedder med med adventure. Det ser lige noget vandet ud. Det er for ulækkert. Det synes jeg også. Jeg ved ikke, om du har tisset i den, eller ser det gul ud. Jeg er ikke sikker på, at vi ikke kan få den ned. Prøv at... Du prøver bare at gå videre dernede, og jeg kan det ikke.